Hej, Krebs. Så blev det 2019, og jeg har trukket et kort for hver måned og et tillægskort til at hjælpe dig som et godt råd i hver måned. Og så slutter vi af, som vi plejer, med en krystal, du kan styrke dig på i dette år. Og lad os komme i gang. Det første kort, jeg har trukket til dig. Det er seks stave, og seks stave handler om balance. Det handler om energi. Det handler om at være ovenpå, have masser af energi, overskud og være i balance med sig selv. Du har simpelthen så meget at give af. Folk, de står i kø, og de beundrer dig for det mod, du udviser. Og du er så fuld af styrke, charme og selvtillid, skulle jeg til at sige, i januar måned, at det i den grad smitter af på de mennesker, der er omkring dig. Det gode råd for januar måned, det er legender. Lær af dem, der inspirerer dig. Så virkelig kig lidt omkring de mennesker, der er i dit netværk. Hvem er det, der inspirerer dig? Fordi det kan du i den grad også lære noget af. Det næste kort, du har fået for februar måned, det er mønternes knægt. Mønternes knægt, han kommer altså overlevere noget til dig. Måske du er single, så kan det være en kærlighedspartner, der overleverer hans kæreste kærlighed til dig. Han tilbyder sin mønt, og vi kan godt lide mønternes knægt, fordi mønternes knægt er pålidelige. De er til at stole på, de har styr på deres bagland, de er fri for tidligere forhold, og de er altså jordnære og stabile. Det er en god partner at stifte familie med. Er du allerede i et fastsat forhold, kan den her prins være, hvad hedder det, en arbejdsgiver, der tilbyder dig en lønforhøjelse. Det kan være en arbejdsgiver, der tilbyder dig arbejde. Det kan være en overflytning til en anden afdeling med en positiv forandring i forhold til din økonomiske tilstand derhjemme. Og det gode råd, det er selvtillid. Vær ikke bange for at flyve solo, så igen det her med stol på dig selv i hele den her proces. Du shiner, du skinner, og der er en masse nyt, der skal til at ske for dig. Og det starter altså i februar måned. Marts måned kommer med kærlighed. Vi har bærenes S. Bærenes S er en ny begyndelse. Og vi har turtelduerne heroppe, som kommer ind fra højre, så er du single, så har jeg altså lyst til at sige, at det virkelig festner sig, den her kærlighed i marts måned. Du bliver drømmende, du bliver glædende, du er sådan helt filosoferende omkring fremtiden, og hvad skal der ske, og den her susende følelse i maven. Er du allerede fastsat i et forhold, så kan det altså være noget, du har drømt om altid, som du opnår i marts måned. Det kan være i forbindelse med en ny rejse. Det kan være, altså husk, når vi taler om bære, så handler det om, hvad kan du bære, rumme, containe? Hvad kan dit liv indeholde? Og det her, det er det mest positive kort, der findes i tarotkort. Så spørg dig selv, hvad er det, du ønsker, og det er helt sikkert det, du vil opnå, når du kommer til marts måned i år. Valg, træf de bedste valg, så træf nogle valg, der er gode for dig i forhold til den her beslutning, i forhold til den her udvikling, som du gennemgår. April måned bliver altså lidt snæver. Det er ligesom om, at du falder lidt ned i et hul. Det er svært skelne de negative, destruktive tanker fra de positive tanker. Det er bare en stor samsurium af ting, og det er ligesom om, du bare svulmer ned i det her hul, og det er svært at komme ud af igen. Det er også depressionskortet, det her med, at tankerne bare kører i ring. Det er svært at tænke klart,
Og der har jeg altså lyst til at sige til dig, at du i april måned, vi har godt af lige at trække stikket og mærke efter, hvad er det egentlig, du føler. Du skal altså mere ud af dit hoved, for du er alt for meget i dit hoved, når du kommer til april måned. Fordi du har altså de her nærmest tvangstanker, der sætter en dæmper på dig selv. Jeg beklager mit webcam. Det er blevet mørkt udenfor, og så tærer det sig altså lidt fjollet. Se din frygt i øjnene, så du skal altså også se din frygt i øjnene og frigøre dig fra fortidens magt. Så gør dig klar, hvad er det egentlig, du frygter? Frygter du et nyt parforhold? Frygter du en ny begyndelse i forhold til et nyt arbejde, et nyt arbejdsprojekt? Hvad er det, du er så bange for? Måske du lige skal trække vejret et øjeblik og sige... Og bare være i det, og finde ud af, at det slet ikke er så farligt, som du går og tror. Det næste kort, du har fået, det er for maj måned. Maj måned, der har du fået 8 mønter. 8 mønter handler om hårdt arbejde. Der er arbejde på tegnebrættet til dig. Der er noget, du ønsker at opnå. Måske der er en ekstra regning, der skal betales, fordi du har købt noget, du har ønsket dig. Måske en lækker sofa. Det kræver et ekstra arbejde. Det gør, at du tager nogle ekstra vagter. Det kan gøre, at måske du har gang i en fritidsvirksomhed, hvor du i den grad knokler for at få kunder i biksen, fordi der er simpelthen så mange, der retter henvendelse til dig, fordi de gerne vil købe dit produkt eller handle igennem dig. Det korte af det lange, det er i hvert fald, at du arbejder for sagen. Du gør alt, hvad du kan for at holde hovedet oppe. Når vi har de 8 mønter, så er det altså også et tegn på, at det er noget, vi selv ønsker. Så det er altså det selvvalg, du har selv truffet det her valg om at arbejde ekstra. Så jeg har altså også lyst til at sige til dig, det er altså ikke fordi, det bliver proppet ned over hovedet på dig, det er en beslutning, du selv tager. Det gode råd, det er oplysning, søg åndelig vækst. Så i maj måned, der er du altså i den grad i forbindelse med dig selv. Vi har de her regnbueagtige farver for enden af regnbuen, der er der en pose penge. Så jeg har altså også lyst til at sige til dig, når du kommer til maj måned, det hårde arbejde, det betaler sig. Og det betaler sig, fordi du får noget ekstra at gøre godt med. Juni måned kommer med endnu en ny begyndelse. Stavnes S. Åbner op for nyt arbejde, ny uddannelse. Det kan være et kursus, du skal starte på, men i hvert fald noget bogligt. Der skal altså læses nogle sider, der skal forberedes noget. Og det tager dig altså lidt med storm, men det er altså en positiv forandring. Når vi har stave, så handler det om at være grounded. Det handler om at få jordforbindelser. Det handler om at opnå noget, vi virkelig ønsker og drømmer. Og det lykkes du i den grad med, når du kommer til juni måned. Det gode råd, det er ulen. Find din intuition, så virkelig stol på dig selv og hele den proces, som du gennemgår. For det er sådan en smuk forvandlingsproces, som du er i år 2019. Juli måned, der har du fået mønternes S. Sikke mange S'er i øvrigt. Du mangler kun én. Mønternes S kommer med en ny forbedring rent økonomisk. Vi har en ny begyndelse, noget nyt, der starter, noget, der skubber liv i din tilværelse, noget, der gør dig glad, for vi har solen i baggrunden. Solen kommer med glæde, lykke og harmoni. Så der er virkelig noget, der manifesterer sig, når du kommer til juli måned. Jeg har altså også lyst til at sige, selvom det ikke har noget med kortet at gøre, at er du i et forhold, eller uanset om du er i et forhold eller ej, så skal du altså være lidt forsigtig, hvis det er sådan, du ikke ønsker at opnå en positiv graviditetstest, for det kan altså også godt ske her i juli måned. Græsset er højt,
Og der er højt til loftet, og du er altså fuld af kreative idéer. Og der kommer altså i den grad smæk på, på tegnegrænen. Der har lyst til at sige, der kommer altså nogle ekstra gyser ind til dig i juli måned. Det gode råd det er at have lykken med sig og invitere magien ind. Så igen, det her nye, det bliver altså virkelig en positiv forandring. Tænk at få magi ind i sit liv. August måned. Der har du 9 mønter. 9 mønter kommer igen med et skub i positiv retning, rent økonomisk. Vi har frugterne på træerne, så du er befrugtsom. Du befrugter lige. Det er ligesom om, uanset hvor du er henne, sår du din grene, eller hvad hedder det, der planter du nogle nye planter, der sker en masse. Det er også måneden, hvor du kan læne dig tilbage og nyde frugterne af det hårde arbejde. Vi har en flaske vin på bordet og en bog, og hun sidder altså og læser, og det gør hun altså frivilligt. Så det hårde arbejde betaler sig i den grad. Der er mulighed for at holde lidt ekstra ferie, der er mulighed for at slappe lidt ekstra af i forhold til, hvad der har været tidligere. Der er altså lidt mere luft i budgettet. Det gode råd, det er enhjørning, påkald, lykketræf. Så der er altså i den grad medvind i den her udvikling, som du gennemgår. Vi har alle blomsterne her forneden. Blomster handler om selvudvikling, så du gennemgår altså også en kæmpe forandring inden i dig selv i august måned. Når du kommer til september, så har jeg altså lyst til at sige, at der er nogen, der tilbyder sin kærlighed, fordi vi har bærenes knægt. Bærenes knægt kommer flyvende med fuld flor. Og måske I har kendt hinanden i et stykke tid, så kan det være, at han kommer og tilbyder sig sin ring, at han vil giftes med dig, også selvom at du skulle sidde derude og er mand på den anden side. Det her, det er en generel læsning, så derfor er den ikke kønsspecifik, selvom jeg siger mand. Jeg refererer bare til kortet, men det kan lige så godt være en kvinde, der falder på knæ for dig. Men der er i hvert fald amoriner i luften. Vi har alle hjerterne her. Og du kan næsten se, hvordan han suser hen over vandet. Vand, det er følelser. Så der er rigtig mange positive følelser i den her forbindelse. Det gode råd, det er potentiale. Tænk stort om din fremtid, apropos hele det her med det her frieri. Så du skal altså gøre dig overvejelser om du vil sige ja, og på hvilket grundlag, at du vil sige ja eller nej, for den sags skyld. Men der er altså et tilbud til dig i september måned. Hvis ikke det er et frieri, så er det altså en ny begyndelse med noget, du kan fylde dit liv med. Det er lidt åbent sagt, men sådan er det nogle gange. Oktober byder på lykke, glæde og familiesammenføringhed. Så vi har de 10 bærere. Måske du er nedkommet med et nyt barn. Der er i hvert fald nye tider, der er opstået. Der er glæde, der er partnerskab på tegnebrættet. Og det her med, at når der er flere familie, dele, der skal bringe sammen din familie, min familie og vores familie. Og det er altså her puslespillet, det store puslespil, kommer til at gå op i en højere enhed. Når vi har 10 bærer, det er altså lykkekortet. Det kommer med alt det positive ind i vores liv, og det hjælper os med at få den her groundedness. Så hvad er det, du ønsker at opnå i dit liv, så vil du i den grad opnå det i oktober måned 2019. Det gode råd, det er konkurrence, opbrud mod mod og selvtillid. Så igen det her med at sætte dig selv i førersædet, stol på din intuition og mærk efter, hvad føles rigtigt for dig, og så gå efter det. November måned, der træder du altså lidt mere til side og går ind i dig selv. Du er meget selvreflekterende, du tænker meget over dit eget adfærd. Hvad er det, jeg tænker? Hvordan er det, jeg tænker? Hvordan påvirker det, jeg siger, andre? Og er der måske nogle ting, jeg skal ændre omkring mig selv? Når vi har månekortet, så tænker vi altså store tanker om livet, og det er...
Det er det samme som at stå ude på badeværelset og kigge sig selv på sit eget spejlbillede. Vi kigger indad, vi mærker efter. Og det er ikke altid, at det føles super fedt, men det er altså en del af den her proces, som du gennemgår, fordi der er store forandringer til dig, kære krebs, i 2019. Det gode råd, det er, at ærkeenglen Gabriel udbringer kreativitet og håb, han kommer til dig. Så videre universet i den grad hjælper dig. De har lyttet til dine bønner, og nu kommer de altså for at skubbe dig i gang. Så på med fløjlshandskerne i 2019. Tingene kommer i den grad til at tage en drejning, du ikke havde regnet med i positiv forstand. December måned, der har vi sværdenes konge. Sværdenes konge, han er god til at skære igennem, han er god til at skære fra med det, der ikke fungerer for ham længere. Og han er vis, han er klog. Er du bekymret for, hvordan fremlæggelse, hvis ellers jeg kan sige det, skal gå der, eller et nyt projekt skal gå der, så har jeg lyst til at sige til dig, at det skal du overhovedet ikke være bekymret for, fordi når vi har sværdenes konge, han er altså den her guru, der har styr på tingene. Han ser tingene fuldstændig klokkeklart, og han handler, når der er behov for at handle, og resten af tiden, der sidder han og lægger planer for, så budgetter og regnskab hænger sammen i en større samhørighed. Og vi har vinduet her i baggrunden, og vinduet handler om den her nye begyndelse. Så når du kommer til januar 2020, så sker der endnu en ny forandringsproces, men du står lige på vippet, når du kommer i december måned. Og du er klog, du har styr på dine ting, du skal bare stole på dig selv, fordi du er fuld af power. Det gode råd, det er børn. Ved, at dine børn er beskyttet i universet her i december måned. Din krystal, det er en, og nu ved jeg ikke, om jeg kan udtale det rigtigt, men jeg prøver, det er en lapis lazuli. Jeg aner ikke, om det er udtalt rigtigt, men så kan du sidde og grine lidt af det på den anden side. Livsændrende åbenbaring eller oplevelse, det er en tid med store og velsignende forandringer for dig, og Gud støtter dig hver skridt af vejen. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære krebs. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk år 2019. Og smid en kommentar, hvis du har lyst til det. Del eller like opslaget. Det er du også mere end velkommen. Tak for dig, og vi ses i det nye år. Hej hej!